Hej og velkommen til Spydbjerg. Vi står her ved lidt specielt fjøs. Det er sag nummer 3000, altså fjøs nummer 3000, vi bygger. Vi har lige fået sat alle kanalvægge og fået støbt dem. Vi er endelig kommet i gang efter en hård vinter heroppe, så nu er det dejligt med noget solskin. Vi skal til at lave ringmur og punktfundamenter lige om lidt. Det er et lidt specielt fjøs det her, fordi vi har en bygning, der skal stå herovre, som der skal være osteri. Og i den forbindelse har jeg fået bygherren, Randi, til at fortælle os lidt om det. Ja. Jep, nu er vi endelig i gang her, og det er vindmari godt at være. Det her blir jo et mjølkekufjøs til 58 mjølkekur, da med fokusavdelingen. Det blir en del av all melkerobot. Og vi tenker å fôre opp også litt okser nå i begynnelsen. Det spesielle her er jo også at vi bygger et ysteri, hvor man da kan komme hit i gårdsbutikken og få kjøpt ost med produsert fra vår egen melk. Det blir veldig spennende. Så går du og drømmer om at få bygget et fjøs, så gå ind og kig på Gråkærs hjemmeside, eller følg med på Facebook. Det var alt herfra.